Halløjsa misoer, og velkommen til 2. december i Minecraft. Og i sidste episode, som ikke kommer op, fordi jeg havde glemt at slå min mikrofon til, så ja. Men jeg havde lige skaffet mig nogle ting, og jeg var begyndt på det her hus. Så og det var lige min ældste, der kom ind med min søndagsgave. Der kommer nok en video med det, når jeg pakker den op. Men jeg var lige ude og hugge nogle træer. Nu skal de tjekke, om jeg nyder til. Godt. Boom. Og ja, jeg er Optifine, og jeg har en Traincraft mod på. Og jeg gider ikke lige til at tage den af, så den er bare lige på. Så hvis der kommer nogle mærkelige ting, når jeg bygger noget, så må I undskylde. Jeg ved, men det er fordi mig og Ager. Det her, det er jo min kanal. Alene, men mig og Ager, som var med i Os Gaming, har jo også sin egen. Og der kommer link i beskrivelsen. Og der var det eller træ der. Ej, nu vender det jo forkert. Nå, vi kan bare lige. Nå, ej, hvad er det for noget? Okay. Duk. Og så skal vi lige derop på den måde. Godt, og så skal vi lige have noget jord. Og så godt. Og jeg har juleskin. Jeg får skiftet, fordi når vi får noget læder, så kan man nemlig bygge sådan noget julehalløjse. Look at that. Boom. Der var også et træ deroppe, så. Frø. Fedt nok. For sausen der. Og det var min lille søster igen. Jeg skal vist snart lige. Jeg har sagt, at de ikke skal forstyrre. Og hvis der er nogen, der spørger, hvor lang tid jeg spiller Minecraft, det er 1,5 år, 2 år. Jeg er faktisk ikke så erfaren med det, men jeg kan. Altså, jeg mener selv, jeg er rimelig god til det. Au. Vandet. Og jeg har TikTok, og der kommer link i beskrivelsen. Ding. Og jeg tænker lidt, at vi lige skal bruge noget af det træ der. Var det jern? Nej, det er bare fordi jern, det ser sådan ud i den her TikTok. Jeg synes godt, de kunne have lavet udseendet omme på snebolde. Så. Jeg synes lige, vi skal få plantet nogle træer, og så så begynder vi lige at så småt, og vi kan ikke rigtig. Okay, jeg laver lige et lille hurtigt hus her, lige ud af jord. Og det her, det er jo en meget forsinket let's play, men det er fordi jeg ikke kunne optage Minecraft dengang, så, men det kan jeg nu, så tænker jeg lige, at så vil jeg optage 15 afsnit eller sådan noget i dag, fordi jeg har tid i dag. Der er jo søndag, og det er 3. søndag i advent. Ja, det må det være. Nej, det er kun anden. Er det ikke? Nej, det ved jeg ikke. Jeg tror, det er 3. Give me. Okay. Ej, så lad mig da hoppe op. Nu kan jeg høre, der kommer
hvor den kommer for med min spade. Nej. Boner. Og XP, det er meget vigtigt. Giv mig XP. Uhyggelige lyde. Og jeg kan lige vise de der mods der. Og det er Optifine. Der gør jeg sådan, jeg kan zoome, og du har max FPS. Og Minecraft Coder Pack, som jeg ikke helt ved, hvad gør. Men det får du, hvis du henter Traincraft, som får tog med. Og sådan andre skinner og sådan noget. Og Minecraft Forge. Og Forge modloader. Og modloader, den gør bare sådan, du kan køre mods. Men lad os gå ind i Minecraft igen. Eller i verden. Så lige let's start lagging. Så lad os lige. Jeg ved ikke om lyden den passer nogenlunde. Sådan der. Godt. Lad os lige få rykket dem her. Der. Undskyld hvis I ikke kan se særlig meget, men jeg skynder mig alt hvad jeg kan. Eller ikke alt hvad jeg kan, men der har kan den hjælpe hvis ikke der. Og så også lige få sat nogle her udenfor, så der ikke lige kommer monstre. Jeg vil gerne lige have nogle her over ved træerne, fordi der er nogen der siger at de træer vokser hurtigere. Og så mener jeg også at noget af sneen det smelter når der kommer lys. Ja. Det kan jeg slet ikke bruge til noget så. Lad os lige tage noget bacon. Og jeg tror der kommer nogen med her juleaften herind. Okay, 7 minutter. 3-4 minutter tilbage. Nå, jeg kunne lige gå derind. Der. Og der. Okay. Gå væk. Nu er der en, der skrev til mig på Facebook på min iPad. Det kunne jeg nok ikke høre. Det var bare en eller anden mærkelig dude. Hvad var det? Zombie! Come here! Die! Dø! XP! Edderkop. Og julecreeper. Snebolle. Jeg kan så godt lide lyden af snebolle, når de kastes. Lige for 16. Og jeg var nede ved en i går og sætte noget fjernsyn og noget op, og så skulle jeg spise noget, så derfor kunne jeg ikke optage i går. Ej, jeg vil lige prøve at nakke en med den. Lad os prøve at nakke et eller andet med den. Eller, ja. Nå. Jeg ved ikke rigtig hvad jeg skal. Vi kan begynde så småt og ja, jeg tænker at det skal være sådan et rimelig stort hus, men det her det er kun begynding. For helvede min hage. Og vokset træ. Jo, jeg har sgu da boner, hvad fanden. Benmel, what the fuck. Hvad fanden ser det så dumt ud? Nej, det skete bare ikke det der. Bygge. Og jeg hader sådan nogen, der bare
bygger op sådan der. Eller jeg hader ikke dem, men jeg hader, når jeg selv gør det, når jeg bare ikke orker det. Jeg har ikke engang nok lige hugge noget af det her. Lige for at få det til at se naturligt ud. Ej, det der skal jeg sgu da ikke hugge så. Går bare lige op og hugger det her. Nå, så må vi ordne det til sidst. Men lad os lige få hugget det her træ. Jeg skal have lavet en træfarm på et tidspunkt. Jeg ved ikke, om det bliver en automatisk en. Okay. Og I kan lige få seedet. Det kan man jo ikke, nej. Men det kommer i måske dernede i beskrivelsen. Så lad os begynde igen. River vi lige det her skodehus ned. Det var bare lige for, at jeg lige kunne være i sikkerhed. Bedmel. Så. Skål, den gik i stykker nu, så lad os bygge en ny. A new shovel. Lad os rive det skodehus. Ja, det skodehus. Ja, det skodehus. Lad os rive det skodehus ned. Og ned. Melodi. Okay, jeg skruer lige lidt ned for lyden. Og jeg har kun lyd i det ene øre, så det er bare smart. Og der kommer nok også en video, når jeg har fået julegave. Altså juleaften garanteret, eller så er det dagen efter juleaften. Og der kommer også en video til nytår, hvor vi skal ud og lave show med AJ og en, der hedder Mathias, og en til, der hedder Mathias, og en, der hedder Lasse, som den ene Mathias er min dobbelt, og den anden og Lasse er også min dobbelt. Så ellers lige bygge sådan en stillads her, så vi kan. Det var forkert. Og nu må vi hellere snart tage stop. Ja. Misu Gaming signing off. Farvel.